Hej med jer, og velkommen til denne korte videoanmeldelse af Gasp Duffelbag XL. Som navnet lidt antyder, så er der tale om en større træningstaske. Det er meget kendetegnende for Gasp træningstasker i det hele taget. Mange kender måske de tidligere træningstasker fra Gasp, som er nogle ret store og meget omfattende tasker med masser af rum og med masser af plads. Gasp går lidt ind til benet med denne her taske. Gasp Duffelbag XL er kendetegnet ved kun at have to hovedrum. Der er altså det lille rum her foran, hvor man har alle sine småting, og så er der så det store hovedrum inde bag ved toppen herinde. Der er også, som det er kendetegnet for Gasp, det her lille rum, hvor man kan smide sit træningskort ind, så ved man altid, hvor man har det, så kan man lige pille frem, når man er oppe at træne. Det er faktisk super smart fundet på. Men en anden ting, der er rigtig smart fundet på fra Gasps side, og det er noget, som har været efterspurgt i lang tid. Som I kan se her, så er der to stropper til skuldrene. Det vil sige, når man nu er ude at træne, og man synes, at jeg gider ikke rigtig gå og slæve med den bare i hånden, så er det altså bare på hen over skuldrene, og så er det bare afsted. Det vil sige så en perfekt mulighed for at have den med, hvis man for eksempel er på cykel, eller er andre steder, hvor man altså ikke lige synes, det er praktisk bare at have den over den ene skulder, eller gå med den i hånden osv. Det er super smart fundet på, fordi hvis man har, som jeg for eksempel, masser af ting med i tasken, det vil sige, at tasken bliver tungere osv., så er det altså en god idé at få den skiftet fra den ene skulder til den anden, fordi man går virkelig og trækker på den ene måde. Og det kan faktisk gøre, at man med tiden, hvis man i hvert fald bruger sin taske meget, kan gå og blive lidt skæv i ryggen også. Så det her system er super smart fundet på. Så hvis du skal bruge en ny træningstaske, og du synes, du vil have en, der både er ekstra rummelig, som er super fed design, og som samtidig også har lidt mere praktikalitet, så er det Gasp Duffelbag XL.